bil der. Vi skal have mod bilen. Vi skal have mod. Nej, en politibil også. Der er politiet der. Er det politiet? Er vi klar? Vi går ud her. Ja, vi rører ham der. Vi rører politiet. Vi rører politiet. Giv vi røde politiet? Ja, gå ud. Læg dig ned, mand. Læg dig ned, Kristoffer. Læg dig ned. Læg dig ned. Drop våbnet. Han droppede våbnet. Skyd ham, han har ikke droppet det, mand. Du ikke dropper, det skyder vi dig. 3, 2, 1, skyd. Jeg har en pistol i nakken på dig. Skyd, ja. Drop nu det våben for helvede. Drop våbnet. Jeg giver ham noget tid til at reagere. Vi tager ikke dit våben. Vi gider bare ikke, at du har et våben med. Ja, vi har taget din radio. Ja, den har vi taget nu. Vi tager al din kommunikation. Du kan ikke kommunikere med dine venner. Min sigtelig på dig, så... Du bliver skudt, hvis du ikke tager håndjern af ham. Tag håndjern af ham, og så begge to tager hænderne over hovedet, ikke? Tag nu håndjern af ham, for helvede. Vi gider sgu ikke vente længere, og så bliver du skudt. Godt, op med hænderne, du er også dig. Op med hænderne. Okay, du går bare væk herfra. Nej, han skal op med hænderne, ham der. Han er vores gissel, stop. Op med hænderne. Godt. Har du et gevær, Mik? Jeg robbede ham. 48.000, man. Du bliver bare op med de hænder der. Tak for pengene. Smid også lige alt dit tøj, ikke? Smid alt dit tøj. Vi vil ikke have, at du har tøj på. Ja, godt. Og så bare lige gå væk og så op med hænderne. Bare op med hænderne. Der. Stå stille. Op med hænderne. Godt. I tjekker lige, om der er noget. Easy røveri, var der ikke, hva'? Hold nu kæft. Goddag alle sammen, og velkommen til Fos Games episode 23 af Arma 3 Altis Lifehair på FPS Gaming. Mange gange velkommen til. Jeg ved godt, at jeg spiller med de her drenge her, og de har nogle meget lyse stemmer, men jeg spiller med dem, fordi de er super flinke, og de rigtig godt kan lide min kanal, de rigtig godt kan lide mine videoer, og de er rigtig søde. Og jeg har lavet gang til dem, og vi spiller lidt sammen en gang imellem, og det er rigtig hyggeligt, så jeg håber selvfølgelig, at I accepterer det, fordi vi er alle sammen en gang har været der, hvor vi har haft en heliumstemme, og sådan er det bare. Sagen er, at du er anholdt af civilpolitiet her. Okay? Ja, så du skal lige komme ind i... Herind. Kom. Kom herind. Herind og stil dig. Jeg tænker, vi skal ringe til de andre betjente. Godt, så bare op med hænderne. Ja, vi tager min bil og siger til, at vi vil have penge. Nej, vi ser ham op i det her hus. Og så skriver vi penge ud af politiet. Okay. Siger han skal komme herhen inden et kvarter, eller så skyder vi ham. Sagen er, at vi tager ham af politibetjenten til fange. Vi lader ham da den anden gå. Og så kræver vi penge af politiet, fordi han kommer ikke til at gå fri, uden at vi får nogle penge for ham. Så det er altså gidseltagning på hardcore plan. Jeg sagde til dem, vi vil 50 kr. Hver, hvis vi har ham tilbage. Så må du lige give dem et samlet beløb, måske, i stedet for. Ja, 200.000. Bare sige 200.000. Eller han bliver skudt. I dem ringe til at kræve løssuppe. I skulle kræve sådan 500.000 eller sådan noget. Ej, 200.000. Ej, 200.000 er sgu fint. Skal jeg også huske, de skal komme på deres egen domme, så de skal jo gerne... Ja, det er overdrevet 500.000. Ja, tak. Ja. Og det er det. Men det er også for en politibetjent, altså. Vi kan det, ja. Nu skal jeg tænke på, at der er ikke nogen højrangede officerer på den. Bare sæt den til sådan 100.000 eller 200.000. Jamen jeg sagde 200, ellers ja. Snakker vi om. Skyder vi til en, og så siger han skal gå til Kvala, mand. Okay. Så kan han kun gå. Og så rammer jeg ved siden her. Jeg ramte ham. Nej, han er ramt. Ej, der kommer en bil udenfor. Ja, fuck det. Nå, kun 45. Magnus siger 45. Han kører lige galt, ham der. Gå ud og røv ham, jeg holder ham her. Ja, så kommer der endnu en bil, og vi tænker selvfølgelig, hvorfor prøver vi ikke også at røve dem? Og det er dem, vi prøver at røve her, ikke særlig glad for. Se med her, hvad der sker. Fanden, mand. Biler I jer ind og kom med her. Hvad? Op med de hænder, sagde jeg. Hvad? Op med de hænder. Skal fanden ikke fanden nogen gang i? Vi dropper det bare. Drop hele lortet. Drop så. Jamen han dropper jo ikke, for fanden, så bliver han skudt. Jeg kan skyde dig. Hvad fanden har han gang i? Og hvis lige øver sig i at skyde lidt, hva'? Bitch. Nej, du skal ikke lige ham derop. Du skal ikke lige ham derop. Vi giver mig første hjælp her. Guys, de kommer ikke vores penge, må jeg godt skyde ham? Du må ikke lige ham derop. Ikke nu. Prøv lige, hold øje med ham der, så han ikke trækker et våben. Hold øje med ham der, så han ikke trækker et våben også. Danny, det gør du lige. Gør lige det. Danny, ham der, hvis han trækker et våben, så skyd ham, okay?
Kan vi ikke bare skyde betjenten, fordi de kommer ikke med penge? Jo, de kommer ikke med penge. Jo, skyd betjenten. Der er ingen, der kommer og redder. Ja, skyd ham i hovedet, skyd ham i hovedet. Så nu skal du mærkes. Ja! Woohoo! Drop mænd. Ja, men så tager vi bare din ting. Stop, du skal ikke hilde nogen op med det. Drop den, eller vi skyder dig. 3, 2. Du får 10 sekunder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Skyd ham. Ja, ses. Tak. Det var alt, hvad jeg havde til jer for den her gang. Det var en lille gidstagen, hvor vi fik da dræbt nogen. Vi fik dræbt en politibetjent. Vi fik taget en politibetjent som gissel. Vi fik taget en tre civile som gissel. Og det var faktisk rigtig sjovt, synes jeg. Og jeg synes også faktisk, RP'et, det var helt okay. Derudover vil jeg gerne sige tusind mange gange tak, fordi I så med på den her video. Husk i videoen her et like. Og hvis du er ny, så mange gange velkommen til kanalen. Så er du meget velkommen til at smide en subscribe. For at holde dig selv opdateret på kommende videoer. Vi ses derude. Det var Fos Games her. Hej hej. Så har vi lige fået lidt flere zoner, og det ser selvfølgelig fint nok ud, hvor de så får mulighed for at bygge flere huse og så videre. Og når vi så når 400, ej, det er lidt forskelligt fra bane til bane, når vi når 340 mennesker ind i vores by, så bliver det så muligt for os at få brandstation, nej det er det ikke, det er for tydeligt. Vi får hospital, altså en klinik, jeg tror vi får noget skralde eller losseplads og en skole, så det er meget fint også. Nu er det her jo.